Halløj, skønner du. Jeg har kort med til dig. Den kom flyvende der. Det gik hurtigt. Become the true you er den, der kommer her. Show the world who you really are and what you were born to do. Varata. Jeg kender ikke den blomst. Det er sådan nogle blomsterkort. Altså det, der sådan lige umiddelbart kommer til mig, er den der øvelse, som jeg forestiller mig, du har hørt om før. For i hvert fald tror jeg har nævnt den tidligere. Jeg ser papir og blyant, og så det der med at sætte sig ned og så skrive ned. For at blive tydelig på, hvem er den sande dig. Virkelig give dig tid til at mærke efter, hvad er det, der betyder noget for dig. Og ikke bare sådan værdimæssigt, men også, hvordan kommer det så til udtryk, at når du, hvis du lever som den sande dig, hvordan ser livet så ud? Altså alle de her ting, som vi kan justere på med vores krop og vores tanker. Hvordan fungerer det, hvis du er den sande version af dig selv? Den bedste version af dig selv, kunne vi også kalde det. Det vil jeg næsten hellere end den sande version. Fordi hvis det er den sande version, så lyder det som om, den du er nu ikke er rigtig. Og det er ikke sådan, det er, men den bedste version af dig selv. Hvis du skal være en endnu bedre version af dig selv, hvordan ser livet så ud? Hvor bor du henne? Bor du der, hvor du bor nu? Hvordan ser hjemmet ud? Hvem bor du sammen med? Er der noget, der skal justeres på? Er der noget, der skal ændres på? Er der noget, du har givet slip på, som ikke er gået med videre ind i den her bedste version af dig selv? Hvad laver du arbejdsmæssigt? Hvad beskæftiger du dig med? Hvad kan du godt lide at lave? Hvordan tager du vare på dig selv? Hvordan går du klædt? Og vi er nede i sådan helt små detaljer, så meget som overhovedet muligt. Så hvis du kan pinpointe noget specifikt tøj, du for eksempel har på, eller en parfume, du bruger, hvis du er den bedste version af dig selv. Det kan godt være, du ikke har de her ting endnu, men det at sætte sig ned og så blive enormt tydelig på, hvor det er, det er jo at blive tydelig på, hvor det er, du er på vej hen, hvad det er, du gerne vil opnå, når vi snakker om den bedste version af dig selv, ikke? Det svarer lidt til, og den har jeg i hvert fald brugt før, den metafor, ikke? Det her med, hvis vi skal ud og rejse, at der er langt fra at ligesom sige, jeg vil gerne ud og rejse, til faktisk at vide præcis, hvor du skal rejse hen. Hvad er din destination? Hvordan kommer du derhen? Hvad skal du gøre for at komme den vej? Altså skal der knokles, skal der arbejdes efter, skal du have tjent nogle flere penge, ikke? Og jeg stoppede lige mig selv der, fordi vi skal helst undgå ord som knokles. Men det er sådan et ord, som er i det danske sprog, ikke? Og som vi bruger i flid, at vi knokler, når vi er på arbejde. Det er en dum idé at bruge det til at sætte de mål for dig selv, ikke? Så måske skal du lede efter også, hvad er det for et sprog, du bruger, når nu jeg lige snubler over den, ikke? Måske er der noget omkring, hvordan taler du om det her? Kan du skifte nogle ord ud? Det skulle gerne være, der må godt være udfordringer, og der må godt være noget, du skal løse for at komme frem mod den sande version af dig selv, den bedste version af dig selv. Men det skal helst ikke være, der er ingen grund til, at du spænder ben ved for eksempel at have et sprog, hvor du taler ind i, at det skal være hårdt. Vi kan gøre rigtig meget med vores mindset og den måde, vi går til tingene på, ikke? Så ved at prøve at være nysgerrig på, hvordan taler du om det her, så kan det være, at der er nogle små steder, du kan justere. Det er lidt den her med også, at vi har, vi kan vælge, hvordan vi italesætter tingene, ikke? Vi kan være nervøse, og det er der straks sådan
der er der sådan en lidt en uventet, hvad skal man sige, sådan en, den er ikke super positiv vel, at gå rundt og være nervøs, men den samme følelse kan også beskrives ved, at vi siger, at vi er spændte. Og når vi er spændte på noget, så er det jo ligesom om, der er noget godt i vente, ikke? Så det her med at være tydelig på, hvordan snakker du faktisk om det, du er på vej ud i, hvad er der, hvor du gerne vil hen, er måske vigtigt. Og det samme gør sig gældende i forhold til at blive tydelig på destinationen. Altså, at hvis du ved præcis, hvor mange penge skal du have tjent for at kunne rejse afsted, hvad for et flyselskab, eller tog, eller bil skal du afsted med. Hvis det er med fly, hvor flyver du hen? Skal der mellemlandes? Hvis det er i bil, hvad er ruten så? Hvor skal du køre hen? Hvad for nogle veje skal du tage? Hvad for nogle lande skal du komme igennem? Det samme med tog. At der er kæmpe stor forskel på. Det er ikke fordi, der er noget galt i at tage den mere sådan laid back og laissez-faire. Altså, det er der ikke vel. Altså, det er jo det, man gør, hvis man backpacker for eksempel. Så tager du det lidt fra dag til dag. Det kan du også sagtens gøre i forhold til at træde ind i den bedste version af dig selv. Der er bare måske en længere tidshorisont så, kan man sige det på den måde, fordi så er du ligesom åben, men der er også en åbenhed. Så prøv lige at mærke efter, fordi nu dukker det også op her, ikke? Men jeg får bare den her følelse af at skulle skrive tingene ned. Jeg får sådan en fornemmelse af at skulle blive tydelig på, hvordan ser det ud for dig, når du er den bedste version af dig selv. Hvordan lever du? Hvordan tager du vare på dig selv? Hvem er du omkring? Hvordan tænker du om dig selv? Hvordan snakker du om dig selv? Hvordan går du klædt? Hvad for noget arbejde har du? Hvad for nogle fritidsinteresser har du? Hvad kan du godt lide at lave? En hel masse spørgsmål, som skal svares på. Og stol på, at det, der popper op hos dig, og den rækkefølge, der popper op hos dig, at det er den... Altså, det er det, du skal have fokus på. Du skal ikke blive ved med at sidde og vride karkluden, hvis det er, du kan mærke, nu er der ikke mere, nu har du ligesom tømt. Det kan godt være, at hun siger noget omkring en garderobe, men jeg kan ikke rigtig få øje på den garderobe. Fint, så lader du det bare flyve, ikke? Brug det, der giver mening her, og hvis du kan mærke, at du er bedre stillet med at lade dig selv være åben over for omstændighederne, så gør du det, men du skal bare være klar over, at der så måske kan komme en længere leveringstid. Sådan er den følelse, jeg har med det i hvert fald. Og at du måske kan komme ud på nogle omveje. Det kan vi selvfølgelig også, når vi laver en rute, hvis man kan sige det på den måde. Det kan vi jo sagtens vel. Ikke? Altså, hvis vi for eksempel skal ud og rejse, og du tror, du skal køre en bestemt vej, så lige pludselig så er der vejarbejde. Det er fair nok, men du har stadigvæk gjort arbejde, du har stadigvæk gjort nogle tanker om, hvordan du skal komme frem, og så kan der støde diverse komplikationer til, eller genveje, smuthuller, omveje, hvad vi nu kalder dem. Ikke? Det er der en mening med. Men jeg ser meget tydeligt papir og blyant. Så på en eller anden måde sæt dig, og så skriv lidt omkring den bedste version af dig selv i dag. Hvis du har mulighed for det, så vil jeg anbefale dig at gøre det. Og alternativt så bare gå og reflektere over det, hvis du ikke lige har mulighed for at skrive det ned. Sæt nogle tanker i gang. Kan du nu have en rigtig dejlig dag, og vi snakkes ved.